Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit her inden for Prison. Jeg sidder lige nu nede i min celle, og jeg ved ikke om I har set Trier Gamings sidste Prison episode. Eller jeg ved ikke om det er den sidste, men i hvert fald en af deres episoder. Fordi der har de nemlig været over i min celle, og de har såkaldt givet mig en gave ved at, ved at tage nogle af mine ting. Så, nu tænker jeg nok, nej. Er de nogle 20-knægte? Hvad har de gjort? Hvad har de taget? Hvad har de... Ja, alt muligt. Hvad har de lavet herovre i min celle? Jo, nu skal I bare høre. Jeg har hørt fra nogle af de andre fanger, at de simpelthen har været over og stjålet 30 af mine brød. Eller i hvert fald noget omkring en halv stak af mit brød. Hvad er dog det for et land, vi lever i? Hvad er det for et samfund, det her? Man kan sgu da ikke bare gå rundt og stjæle. Det kan godt være, at vi er i fængsel eller alt muligt. Men det er sgu da ikke okay at stjæle fra folk. Jamen altså, så kommer Trier Gaming bare over. Haha, nu kan vi lige give ham en gave ved at tage noget brød. Og så tager de det. Plus at de høster hele min mark. Og tager alt brød. De tager det hele. Og så kommer jeg bare tilbage her til min celle. Og ser, at det er væk. Og så bliver jeg selvfølgelig ret ked af det. Så det er ikke så godt. Men så bliver jeg glad igen, fordi at der er nemlig en virkelig, virkelig flink dude, som har valgt at donere 7 stacks brød. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, det der, det må være noget, der kommer efter. Men i hvert fald, personen sagde 7 stacks brød. Og det er fandme meget, og du skal have en stor tak. Jeg kan ikke huske dit navn. Men i hvert fald, der var en, der donerede 7 stacks brød. Så hvis du ser videoen, så kan du nok godt huske det, og så kan du skrive en kommentar, hvis det er dig. Men jeg har fået sindssygt meget brød, og jeg ved ikke, nogle gange så bugger min lyd. Det gør den for eksempel lige nu. Se, lyden er helt heroppe. Men der er ikke nogen lyd, når jeg åbner kister og så videre. Så det er rigtig, rigtig mærkeligt. Men det her brød, det har vi simpelthen fået af den person. Og det er jeg rigtig glad for. Det er fandme en stor hjælp. Det sætter jeg pris på. Og hvad har vi ellers fået? Vi har fået nogle pickaxes. Dem kan vi desværre ikke bruge til noget. Sværd kan vi nok godt bruge. Men lad mig lige se, vi smider lige alt det her ud. Der er også en økse imellem, det ved jeg godt. Men dem har vi altså også ret mange af nu. Så det er ikke fordi, at det er det, vi står og mangler. Bum. Vi har ellers noget træ. Noget træ. Det smider vi herind. Og noget mad. Og en pil. Interessant. Interessant. Nogle seeds. Noget wheat. Det kan vi lige holde om til et brød. Bum. Et brød mere. Det er da lækkert. Mad. Jeg har ikke rigtig nogen æbler, men nu har vi æbler, og det var det. Så lægger vi lige hurtigt det her seed herop. Men jeg tænker, nu hvor Trier Gaming har været over og tage nogle ting fra mig, så skal vi da også lige over og se, hvordan det står til over hos dem, tænker jeg. Så ja. Øj, nu får vi en lapisblok. Nej, tusind tak du. Men den kan vi jo bare bruge til at ødelægge hele deres base. Jeg mener, gør den pæn. Vi skal i hvert fald lige over til dem. De bor, jeg tror det er inde af portalen. Nu skal jeg se, om jeg kan finde mig. Jeg tror godt, jeg kan finde mig. Er det lovligt at løbe rundt med lapisblokke? Han har ikke gjort noget endnu. Okay, så løber vi herind. Er det ikke lige... Jo, der har vi hoppersne. Der har vi dem jo. Uha. Værsgo, du kan lige få en gave. Og så hopper vi herind. Så løber vi herind. Uha. Det ser da interessant ud. Skal vi lige se, hvad de har her. De har pickaxes. Det ser fancy-wancy ud, det her. Hvordan kommer... Åh, man hopper sådan... Okay. Og pickaxes. Flækkeren ved 3. Den kan vi godt lige løbe... Ej, så onden er vi heller ikke. De har en hopper. Hvad er det herinde? Pinde, okay. Ingenting. Donationskister. Og der har vi mit lapis. Hvad har de ellers fået i donation? De har fået water buckets og... de får mange gode ting. Jeg får bare pickaxes og alt muligt. De får bare sådan nogle seje ting her og jord og alt muligt. Nå. Og der har de så også en masse pickaxes. Hvad er der her? Det forstår jeg ikke. Nå. Oha. Skal vi lige tage det brød tilbage? Skal vi lige det? Det tror jeg godt, vi kan. Men jeg er ikke søvn igen, så vi stjæler kun lige 14 brød. Kun lige 14. Wow, de har meget iron gear også. Åh, læder. What?
Det har de ikke gjort med mig, så det gør vi heller ikke med dem. De skal nok bruge dem der til deres bande, så dem tager vi nok heller ikke lige. Vi kunne måske lige tage en enkelt. Det siger de jo ikke noget til. Det lægger de da ikke mærke til. Slet ikke. Øj, de har også en der. Se, så lægger vi den her ind, så de ikke skal tro, at vi har taget noget. Og noget iron har de. Og masser af mad. Vi kan godt lige tage noget kylling. Så er vi da også forsynet. Bum. Godt så. Nu skal vi bare tilbage. Og jeg tror lige, vi løber op til over til Bob Marley med den her ene Blaze Rod. Og så må vi se, der er ikke nogen herude, vel? Ja, så må vi lige hurtigt gøre os klar med at spise. Jeg synes, det er irriterende med det her med den lyd der. Okay, der er ikke nogen. Godt så. Vi løber med noget chicken i hånden. Og der er mange her. Hop ind. Boom. Vi skal over til Bob Marley først. Let's go. We are on the road. Haha. Jeg håber ikke, det her... det her tyveri, vi lige har lavet, det backstabber os på et eller andet tidspunkt. Det håber jeg da godt nok ikke. Jeg håber heller ikke, de opdager det. Ej, selvfølgelig opdager de det ikke. Det kan de da ikke finde på. Hvorfor skulle de opdage det? Nej. Vi skal nok klare den. Så ja, der er ingen grund til at være bekymret. Det er jo ikke, fordi de kommer efter os hele deres bande og bare jagter os, til vi er døde herinde og så videre. Det tror jeg da bestemt ikke. Det kunne de jo aldrig nogensinde finde på. Men ja, vi løber lige tilbage til vores celle. Og så så kan vi lægge det her brød ind. Øj, der var ikke nogen, der så det, vel? Nej. Uha. Det håber jeg ikke. Men ja, som sagt, jeg tror ikke, de backstabber os. Der sker vist ikke noget, hvis vi bare lige tager lidt. Det sker der ikke noget ved. Velkommen tilbage. Vi står i min celle. Jeg har fået skaffet en masse brød siden sidst, og prøv at kigge her. Holy moly, der er meget. Vi kan lige prøve at tage det, fordi der er 40 inde lige nu. Så jeg tænker, at vi skal prøve at løbe over og sælge det. Jeg har fået doneret en masse en masse brød. Jeg tror, det var 9 stacks. Jeg ved ikke, om jeg sagde det i sidste klip, men jeg fik i hvert fald doneret 9 stacks brød. Af en, og jeg kan ikke huske navnet. Det er rigtig, rigtig ærgerligt. Men det var en på streamen. Eller en på en af mine streams, på min stream. Jeg kan ikke huske, hvad jeg nævnte det sidste klip. Det er sådan helt sort for mig lige nu. Men i hvert fald, vi har en masse brød. Det er sent på aftenen. Hvor mange er der i B? Der er 16 i B. Så hvis vi ser noget mistænksomt over ved Black Market, så må vi lige prøve at vente lidt. Fordi det kan jo være, der er nogen. Jeg plejer altid... Okay, der er nogen derovre. Der er ikke nogen hernede. Though... Jeg synes, jeg så nogen derovre. Nu sneaker jeg. Der er i hvert fald nogen ovenpå. Men det var jo også ovenpå. Hvad fanden er det her? Okay, der kan man ikke hoppe ned. Underligt. Der er ikke nogen iron dudes. Hallo? Tør vi? Oh god. Nope. Det tør vi ikke. Ellers så gør vi. Han har jo ikke noget, men det var bare... det er bare med det her weed her, det er fandme meget at miste. Han er deroppe. Oh god. Jeg så ikke, om han havde iron gear. Ja, det ved jeg ikke. Kom nu. Ja, godt så. Okay. We got this. Jeg håber ikke, der er nogen herovre. Ej, det er jo lidt, hvis der er det. Nope, der er ikke nogen. Vi nåede det. Vi nåede over. Vi kan sælge alt vores brød. Lækkert, vi kommer op på 1 million, tror jeg. Damn. 1 million. Og er den opdateret? Nej, der var den. 1.100.000. Vi kan sgu snart komme ud, guys. Det er lige før. Ja, han løb ned. Nej, vi gider ikke at lege rundt med ham. Vi skynder os bare væk herfra. Men ja, der er kommet nogle nye med i banden. Ham her Keksik her, han er inde fra streamen. Han har været good guy. Og ja, så er han kommet med i banden. Og så, lad mig lige se, skal vi lige ellers prøve lige at lave en bande update? Hvis jeg kan stave til det. Bande, din information. Oliver the Gamer, han er min nabo. Shark Gaming, det er Falco, som har ændret navn, aka Prita, fra min livestream.
Og så har vi Keksik, som også er fra min stream. Så det er dejligt. Det er dejligt, at jeg har fået nogle nye medlemmer, og de der er også flinke og sådan noget. Vi har også fået nogle nye allies, hvis I godt kunne tænke jer at være ally med min bande, så skriv til mig inde på serveren, så skal vi nok blive allies. I kan også bare skrive bande ally. Kan man ikke gøre sådan der? Allieret, spurgte jeg om at blive ally. Okay, der er nogle stykker faktisk. Skal vi lige sige ally til dem? Black Power. Power. Og hvad har vi ellers? The best team. The best team. Jeg ved ikke engang. Kan man bare være ally med så mange som... rival mod jer. Skal vi så også være rival mod Skull Killers? Det må vi lige finde ud af. Men hvis I gerne vil være ally med os, så er I da velkommen til at kunne gøre det. I skal bare skrive bande ally. Hvor har jeg glemt, hvad det var? Det var bare weed, var det ikke? Weed. Sådan der. Skriv bande. Nu kan jeg lige prøve at lave den til jer, sådan så de har det hele serveret. Ally Legends. Sådan der. Den skal I skrive. Og så bliver I ally med mig. Jeg går ind nogle gange og tjekker på den her, for at se om der er nogen, der har spurgt mig. Og så ally jeg bare alle. Så. Og ham jeg Kiksik her, han siger, Dylix, optager du? Kan du se, hvad jeg skriver? Skal vi lige svare ham? Kan man sige, se, er det bandechat? Det tror jeg. Ja da. Jeps, det var det. Bandechat, og jeg leder selvfølgelig. Det er jo min bande. Så skriver vi TC. Hej. Nå, men vi hopper lidt videre i videoen, og så må vi se, hvad vi laver i næste klip. Jeg tror, at vi skal over og besøge trierne igen, men det finder vi ud af. Vi ses i næste klip. Velkommen tilbage. Vi er... Der er faktisk gået nogle dage siden sidste klip. Vi er kommet ret langt, som I kan se, så har vi måske tjent lidt flere penge. Jeg kan ikke huske, hvor mange penge vi havde sidst, men vi har faktisk også gamblet lidt på nogle livestreams og sådan lidt. Eller ikke nogen livestreams. Vi har gamblet lidt på én livestream. Men jeg har livestreamet to gange. Den anden livestream, det var dog ikke rigtig med Minecraft. Det var sådan med... Wow. Jeg får altid lagsparks, når jeg løber her. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er vildt sært. Au. Det gør ondt, det her. Det er not sjovt. Det er mærkeligt. Det er vildt mærkeligt. Men sådan er det jo. Okay. Lad mig lige prøve at gøre sådan her. Hov. Nej, det var ikke sådan, jeg ville. Sådan der. Jeg ved ikke, om det hjælper. Det er fordi, at I har hørt, at jeg kan... Nogle gange så virker min soundcheck og så videre. Men jeg har fundet ud af, at så må jeg bare spille med mine shader packs. Så derfor så har jeg shaders på lige nu. Sådan nogle shaders, hvor der ikke er nogen shaders. Men jeg har en shader pack på. Der er bare ikke nogen shaders inde i shader packen. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men det er i hvert fald måden, som gør, at jeg kan få sounds på. Fordi nogle gange så virker det bare ikke. Og jeg ved ikke hvorfor. Det er lidt tilfældigt. Men I må leve med, at det her klip, det lækker rigtig, rigtig meget. Jeg ved altså ikke helt, om vi kan gøre noget ved det. Jeg løber lige hurtigt ind i spawn, og så kan vi lige hurtigt tage et klip. Og så kan jeg lige prøve at finde ud af, om jeg kan løse det her problem på en anden måde. Det må jeg lige hurtigt gøre. 2 sekunder. Okay, jeg tror det her der har hjulpet lidt. Jeg er ikke sikker. Men nu har jeg prøvet at lave nogle andre settings. Og jeg fik ikke rigtig forklaret, hvad det var, jeg ville i det her klip. I kan se, jeg har hele mit inventory fyldt med seeds. Og vi skal altså ned i det gamle black market og få solgt det. Så spørgsmålet er, om vi kan komme derned i sikkerhed. Vi har en vagt her, okay. Han følger ikke efter os, vel? Det er ikke. Er det ikke? Jeg ved faktisk ikke helt, hvor det er henne. Er det ikke bare lige herinde? Jo, jeg tror det lige. Jo, det er herinde. Okay, smukt. Så kommer vi med et andet black market, hvor at jeg tror, man kan sælge seeds. Sælge seeds. Er det her? Ja, sådan der. Så sælger vi lige alle dem. Vi har nemlig vildt mange. Han døde. Okay. Det er da helt okay. Hvor meget har vi? Vi har rigtig, rigtig meget. Men ja, jeg kan jo ikke bruge alle de her seeds, som jeg bare har liggende til noget. Boom. Så fik vi lige lidt. Vi hopper hernede. Nu skal jeg se, om jeg kan vejen. Easy peasy. Lemon squeezy. Haha. Heal. Okay. Bum,
Bum. Nej. Jeg gider altså ikke at lave suicide. Jeg har læderarmor på og alt muligt. Kom nu. Gider ikke. Tak. Okay, det var parkouren. Nu skal vi herop. Jeg håber ikke, der er nogen. Der er ikke nogen bag os. Okay, det er en god ting. Jeg skal lige holde lidt op for mine sounds. Fordi jeg synes, de virker lidt lave. Men ja, endnu en gang var vi over i det gamle Black Market. Og der kan man altså sælge seeds, hvilket man ikke kan i det nye Black Market. Så ja, man får dog ikke særlig meget, men det er da en smule. Så ja, det vil godt. Meget lidt. Meget lidt godt. Men det er nu en forskel. Nu er vi ikke snart ude herfra? Vi kommer ud nu, tror jeg. Yep. Smukt. Og ja, jeg har også fået afleveret alle de cigaretter, jeg skulle gøre, for at jeg kan komme op til næste level, til level 7. Men det koster rigtig, rigtig mange penge, fordi jeg skal jo have 20% mere battle damage. Og det er dyrt. Det er 150, jeg tror, hvad var det, vi regnede frem til? Det var 3 millioner, det kostede. Det har jeg ikke lige råd til, så det dropper vi lige i første omgang. Men vi kan vel godt bruge de her. Stadigvæk kan vi ikke. Det ved jeg ikke, om vi kan. Vi kan lige løbe ind og tage en. Vi kan vel stadig godt bruge dem her. Der er ikke nogen deroppe. Okay. Okay. Og der er heller ikke nogen, der kommer løbende efter os, tror jeg. Smukt. Smukt, smukt. Okay. Så jeg tænker lidt, at vi lige løber tilbage til vores celle. Ja, yeah. Men skal vi se, om vi kan gentage succesen, ligesom i sidste episode, hvor vi var så tæt på jackpot, hvor at vi nu lander med måske en fra, eller måske på jackpotten. Er vi klar? En diamond bullet. Let's go. Ej, vi så den. Vi så den køre forbi. Vi så den køre forbi. Kørte lige forbi. Og den lagger lidt. Okay, vi landte på en diamond. Vi havde vi har mistet penge, men ja, whatever. Halløj, au. Okay, nice. Vi måtte ikke løbe ud for jackpot. Halløj, så jeg kan sige nu noget. Fair nok. Well, jeg tror lige hurtigt, at vi løber tilbage til vores celle, og så ser vi lige, hvad vi ellers kan lave i den her episode. Vi skal jo lave et eller andet. Vi skal jo forlade et eller andet. Jeg tænker jo sådan lidt, at jeg vil holde mine episoder på omkring de 20 minutter. Så jeg vil gerne afslutte videoen med at løbe over og sælge det her brød her. Der er 65 online. Jeg håber ikke, vi dør. Ellers så må vi jo bare slagte den med det her svær, vi har. vi skal passe på lige med at flashe det for meget. Og er der nogen? Der er ikke nogen her. Der er ikke nogen der. Vi prøver os frem. Vi prøver at se. Jeg tror ikke, der er nogen, der gemmer sig. Nope. Og nope. Vi kom frit hernede. De har tilføjet sådan nogle item frames og sådan noget. Okay. Lækkert. Boom. Solgt noget brød. Hvor meget er vi oppe på? 1.240. Eller 1.300.000 hedder det. Okay. Lækkert. Hvad kan man sælge her? Man kan sælge sukker. Sugarcane. Hvor får man det hen? Det kan man måske selv farme. Er det worth it? Hvis det er noget, man kunne... man skal farme sugarcane på hvad? Nej, man kan ikke lave en automatisk sugarcane farm, kan man? Det tror jeg ikke, man kan. Eller måske kan man? Hvem ved? Det må jeg lige prøve at eksperimentere lidt med. Men i hvert fald, så... Så er det vel worth it på en eller anden måde. Det tror jeg, hvis man lavede en sugarcane farm. Hvad er det her? Okay, de har ikke lavet noget endnu. De har ellers lavet om hernede. De har lavet om hernede, men de har ikke lavet noget om der. På det der mærkelige ekstra rum, der er. Eller ekstra gang. Men der er faktisk en celleled i her. Det er ikke lige sådan, man kan købe den og så hurtigt tjekke, hvad der er i, vel? Kan man det? Nå, jeg har allerede max antal celler. Men jeg kan kun have en celle så. Og jeg er ikke rigtig villig til at sælge min celle for at tjekke. Okay, der har vi Gekko.
Ja. Men jeg vil i hvert fald lige prøve at eksperimentere med, om man kan lave en automatisk sugarcane farm til, til næste episode. Og så vil jeg se, om det overhovedet er muligt. Fordi hvis det er det, så kan den jo bare stå og køre, mens, mens folk de løber forbi. Og så når jeg logger ind, så er der bare en chest fyldt med sugarcane, så kan vi løbe over og sælge det. Det ville da være worth it, tror jeg. Men vi må lige se. Vi må lige se. Og så tror jeg, at den her video, den er ved at være slut. Så jeg vil gerne sige tak, fordi I har klikket med. Hvis I har nydt den, så smid et like. Hvis I har nydt den ekstra meget, så smid en kommentar og sig, hvad I godt kunne lide ved den. Og så håber jeg, at I kigger med i min næste episode. Vi ses!